Gulve regnes normalt for plane, hvis de ikke svinger med mere end plus minus 2 mm, målt over 2 meter. Til at kontrollere planheden af et gulv skal du bruge et 2 meter rethold, hvorpå der er monteret to ben med en højde af 2 mm, samt en målekile til at måle dybden af eventuelle lunker. Når du skal gennemgå gulvet, så gør du det lettest ved at starte med at vende retholdet på hovedet, det vil sige med benene opad. Retholdet skubbes langsomt over gulvet. Hvis det vipper, som det gør her, er der en ryg. For at kontrollere højden af ryggen, vendes retholdet, så benene nu er nedad. Hvis det stadig vipper, er tolerancen overskredet. Her er tolerancen ikke overskredet. Du kan nu fortsætte gennemgangen af gulvet. Her vipper retholdet igen, og det vipper også, når benene vender nedad. Her er tolerancen overskredet. En lunke identificeres først visuelt, og derefter måles dybden af den. Det gøres lettest ved brug af en målekile. Alternativt kan du benytte måleklodser. Dybden måles lettest, når benene vender opad. Hvis du vender benene nedad, skal du huske at korrigere for højden.